Det er faktisk sådan, at alle statsministre i hele min levetid, ja, de har svoret, de har lovet, at nu skulle man gøre noget ved det evigt vildt voksende bureaukrati. Og i mellemtiden er mængden af ord i dansk lovgivning steget med over 150%. Og det tror jeg, der pokker med alle de mærkelige regler, vi laver. Må man bygge et skur ud i sin have? Må man betale kokken til en fest, man holder i kontanter? Må man flage med et udlandsk flag i sit sommerhus? Eller må man putte en pose nikotin under læben, hvis den har en smag af agurk? Er det egentlig tilladt at cykle med begge fødder hævet over pedalerne? Ja, bare rolig. I kan få svarene på alle disse gode spørgsmål blandt de 19 millioner ord, som vores lovgivning samlet fylder. Og for at holde styr på alt det her bureaukrati, ja, så har man været nødt til at ansætte mere end 23.000 flere bureaukrater de sidste 10 år. Og en 2/3 af den stigning er sket under Mette Frederiksens regime. Ja, hun blev altså aldrig børnenes statsminister. Hun blev bureaukraternes statsminister.